Hej, i den her video der vil jeg gerne forklare omkring vækstmodeller og regression. Der findes 3 forskellige slags vækstmodeller. Lineær sammenhæng, eksponentiel sammenhæng og potenssammenhæng. Funktionsforskriften for en lineær sammenhæng er y er lig med ax plus b. A, det er lig med hældningskoefficienten, og hvis man sætter x til 0, så står der y er lig med b. B, det betyder skæring på y-aksen. Jeg har sat nogle data ind i et lille skema her, og bedt TI'eren om at lave en graf til mig. Nu skal vi finde ud af, hvilken slags vækst linjen her har. Og til at finde ud af det, der bruger jeg så forklaringsgraden R i anden. R i anden kan vise mig, hvor præcist mine punkter her de ligger på en lige linje. Den tager simpelthen et gennemsnit af, hvordan de ligger, om de ligger herude eller herover. Og så tager den gennemsnit og viser, hvor præcis det er. Så hvis man går under statistik, statistiske beregninger, og så hvis man siger for eksempel, at man tror, det er en potensregression, fordi det ligner det, så kan man sige potens, så sætter man den lige til x her, og til y hernede. Så kan man se, at forklaringsgraden her, det er 0,97. Det er lidt for lavt til os, da vi gerne vil have den op til omkring 99 eller helst 1. Så kan man gøre her, så kan man sige igen, lineær regression, og så sætter vi den til x igen, og til y. Så kan vi så se her, at den ligger på 0,9955. Det er præcis nok, og derfor kan vi så se, at den er lineær. Okay, nu er jeg så gået videre til næste vækstform, som er potensvækst. Regneforskriften for potensvækst er fx er lig med b gange x i ate. Heroppe der er jeg plottet nogle data ind. Her der ser vi diameteren, og her der ser vi brudstyrken på et tovværk. Og man kan tydeligt se herover, der er en sammenhæng mellem diameteren og så brudstyrken. Nu skal vi finde ud af, om det bare stemmer, at det er en potensvækst. Så derfor så gør vi, som vi gjorde før. Statistik, statistiske beregninger. Så starter vi på at se, om det er en eksponentiel regression. Sådan der. Og diameter og brudstyrke. Sådan der. Og den ligger på 0,94. Det er for lavt, så vi prøver at tjekke, om det er en potensregression. Vi kan allerede se nu, at vi kan se, at den ikke er lineær, da den simpelthen krummer for meget. Og brudstyrke. Sådan der. Og her der kan vi se, at den ligger på 0,9993, så det ser meget godt ud. Så vi kan derfor konkludere, at den er potens. Nu skal vi prøve at se, om vi kan finde en regneforskrift på den. For at bestemme den, så går vi ind og undersøger data, regression, og da vi allerede ved, at det er potens, så ser vi vis potens. Og her, der dukker regneforskriften også op. Jeg har også skrevet regneforskriften her. Nu vil jeg svare på et spørgsmål, som er, hvad er brudstyrken for et tovværk med en diameter på 9 mm? Vi skal finde ud af, hvad de 9 mm er. Altså oprindeligt kan du gå ind her og aflæse her, men da vi skal have et helt nøjagtigt tal, så bliver vi nødt til at regne det ud. Så man siger derfor 17,1744 gange 9, altså de 9 mm, og så opløftede man det til 1,95. Det giver så 1264,236 kilo. Nu er vi så nået til den sidste form for væksttype, og det er eksponentiel vækst. Funktionsforskriften for eksponentiel vækst er y er lig med b gange a i x. Jeg har taget et eksempel her fra en bank. Man sætter et vist antal beløb ind i år 0, og så stiger beløbet på grund af renten. I det her tilfælde der har jeg så valgt at sætte renten til 20%. Nu skal vi lige starte med at se, om det er rigtigt, det jeg siger, at den er eksponentiel. Så derfor siger vi eksponentiel regression, og så siger vi år og beløb. Sådan der. Og
så kan vi se, at den ligger på præcis 1. Det er helt perfekt, da den er ramt helt plet. Her der kan vi så se A og B, som man så kan sætte ind her. Og så kan vi så se, hvad regneforskriften er. Man kan også få regneforskriften herover, så det er lidt nemmere at overskue. Så den sætter vi lige ind her. Sådan der. Man kan ud fra det her, så kan man så regne, hvad ens andre beløb bliver inden for de næste par år. Man kan for eksempel sætte 20 ind, så man kan se, hvor mange penge man har om 20 år med den rente. Det har jeg så gjort her, og jeg har simpelthen sat regneforskriften ind her, og så har jeg bare sat 20 op her ved x. Og her der får man så resultatet 306.700,79 efter 20 år. Det var så de 3 forskellige væksttyper.